Hej, jeg hedder Charlotte, og jeg har en gæst. Jeg har Mette med i dag. Og i dag så skal vi vise dig, hvordan du kan massere dit ansigt. Fordi at du kan træne dit ansigt, ligesom du kan træne din krop, men du kan også massere dit ansigt. Og når du masserer dit ansigt, så masserer du din fascie faktisk. Du masserer også musklerne, men du skal først og fremmest massere din fascie. Det er ikke fashion, ligesom på engelsk, men en fascie. Det er faktisk et nyt ord i Danmark, og det kan du lige så godt lære, fordi hvis du vil arbejde med dit ansigt, så skal du arbejde med din fascie. Og du arbejder med din fascie ved at massere dit ansigt. Har du nogensinde bemærket, hvis du for eksempel har spist en masse, så kan du være sådan helt nærmest sådan opsvulmet i ansigtet? Nej, jeg har ikke tænkt på det på ansigtet. Nej. Men det er din fascie. Fascien, det er det største sensoriske organ, vi har. Og den transporterer op til 15 liter væske over 2 døgn. Så mange poser under øjnene og andre ting i ansigtet kan man faktisk massere væk. Men man skal have god tid, hvis man arbejder med sin fascie. Fascien den ændrer nødig form, så man skal i hvert fald arbejde med den et halvt år minimum, før den ændrer form. Men man kan jo starte med at massere sit ansigt, bare fordi at det er dejligt. At der så er en bivirkning ved det, at man får et lidt strammere og fastere udtryk, og man får en bedre glød hen ad vejen. Det må man tage med. Det vil vi gerne have. Ja. Og nu har du får hybenkerneolie at massere dig med, og jeg tager natcreme. Fordi brug et eller andet. Brug olie, brug din natcreme, brug din dagcreme, whatever, hvad for et produkt du har. Det spiller ikke en stor rolle. Det vigtigste er, at du gør noget. Og jeg narrer mig selv, kan man sige, hver aften til at massere min ansigt. Jeg har vendet mig til altid at tage lige lidt for meget natcreme. Det her, det er lidt for meget natcreme. Men når jeg så begynder at smøre det i ansigtet, så hænger jeg på den. Jeg vil ikke smide creme ud, for jeg kan godt lide min natcreme. Så sådan narrer jeg mig selv til at give mig selv en lille massage hver aften. Og jeg bruger aldrig mere end 1 eller 2 minutter på det, faktisk. Okay. Men du ved, tager du noget olie i dine hænder? Ja. Og så går vi i gang med Skal jeg sprøjte det ud? Ja, bare sprøjte det sådan i håndfladen her. Hvad lige skal jeg tage den her? Ja. Så vil jeg sige, at principperne i at massere sit ansigt, ikke? Ja. Det er, nummer 1, at man skal gøre det. Og man skal hellere gøre det for blødt end for hårdt. For man skal faktisk helst ind og ramme det hudlag nummer 3, som man også kalder fascie. Så hvis du er i tvivl, om du gør det for blødt eller for hårdt, så gør det blødere. Blødere, okay. Ja. Og så er der nogle andre principper, der er, at herude, skal se, så er lige dit hår bag ørerne her. Herude, hvis du vender hovedet siden til her, der er en masse lymfekirtler. Så man masserer ligesom indefra og så ud mod lymfekirtlerne. Indefra og ud. Det er i hvert fald en meget simpel måde at gøre det på. Ja. Så skal vi bare prøve at gå i gang. Gør man begge sider samtidig? Altså, jeg gør altid begge sider samtidig. Og husk altid halsen. Man skal altid have halsen med. Så går vi bare i gang med at ligesom tage det indefra ud. Indefra ud. Indefra ud. Nu skal jeg lige se her. Har jeg noget creme i hovedet nu? Ja, på hagen er der meget. Tak. Og hvad med hagen? Er det så også ligesom nedad? Eller? Ja. Man kan også sådan lige prøve at stoppe op. Har du lagt mærke til, at der er rigtig mange kvinder, der er sådan lidt bulet her på hagen? Nej, mere sådan rynker, der går ned. Ja, præcis, ja. Så her, der kan man godt ligesom sådan bare tage begge fingre, og så bare køre på den, prøve at massere ligesom det 3. lag hud. Kan du mærke, at det faktisk er rigtig dejligt? Det føles dejligt, ja. Helt sikkert. Man kan også godt, jeg kan godt lide at køre sådan mine fingre rundt her, hvis du kan mærke, der er sådan et ben her, hvor øjet ligger i. Hvis man sådan kører fingeren rundt her, sådan her. Og nu, det kan være, at det ser ud som om, jeg trykker rigtig hårdt, fordi at min hud, den egentlig er lidt løs. Den er lige så løs, som man normalt er, når man er mere 50 end noget andet. Men jeg trykker faktisk ikke særlig hårdt. Det kan godt være, at det bare ser sådan ud på video. Så hvis du ligesom masserer dig indefra ud, indefra ud, indefra ud, og så husk halsen her. Halsen, den kan jeg godt lide at lave sådan i store strøg her, og nogle gange så gør jeg sådan her med hovedet. Så helt om fra nakken faktisk? Ja, præcis. Og her også, nu kommer jeg til at ramme mikrofonen, sådan her den anden vej også. Fordi altså et ansigt går faktisk
nærmest helt ned til kavalergangen, synes jeg. Ja. Jeg synes, når man masserer sit ansigt og renser sit ansigt, så skal man huske at fylde ansigtet, halsen og så herned til. Det er ligesom det, man viser omverdenen, og ansigtet er ligesom, føler jeg, ligesom en blomst, der sidder på en stilk. Og det skal sidde sådan for en flot stilk, en flot hals. Ja. Man kan også ligesom prøve at stoppe op bare ved næsen. Det kan faktisk være rigtig dejligt lige at massere sin næse, eller op her langs næseryggen. Eller herop. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der er ømme herop. Ja, ja. Så der kan man godt lige sådan massere lidt. Men pas på, jeg kan gøre det for hårdt, fordi jeg har faktisk kunder en gang om måneden, der kommer med blå mærker, fordi de kommer til at trykke for hårdt, og så man godt kan måske blive lidt irriteret på nogle rynker, eller noget andet stil. Så gå forsigtigt til værs og kom i gang med at massere dit ansigt, og gør det til en vane, og gør det hver eneste dag. Så gør ligesom mig, brug rigeligt med natcreme. På den måde, så trækker du dig selv til og lige få brugt et enkelt eller 2 minutter hver eneste aften på at massere med dit ansigt. Det føles dejligt. God fornøjelse.